kender dem jo. Hvor er du kommet til? Jeg er glad, du er i det. Og din moster og hans familie vil rigtig gerne hjælpe dig. Jeg synes, det er faktisk, at skal give dem lov til. Sæt dig ned. Sæt dig ned, mand. Jeg klæder kort som mund, nu er det. Ilde tager med jer ud i dag. Den går også hende. Hvorfor skal hun med? Det er dejligt, du er med, Ilde. Men de må fortælle historier om det. Hvordan de tjener penge. Men for mange penge, hun er svømme. Det skaber utålmodighed. Måske er vi bare ikke hårde nok. Men det er nemt for dig at sige, det er ikke dig, der er ude at gøre det. Hvad nu, hvis han ikke har pengene? Når først jeg har snakket lidt med børnene, så plejer der at ske noget. Altså, hvorfor tror du, at din mor flyttede væk fra dem? Det er jo sindssygt. Hvor klog du? Hvor klog du? Jo, hvad sker der? Hvor var du? Helt andet sted. Du dukker aldrig rigtig op til det der evalueringsmøde, jeg indkaldte til. Så må du fortælle mig, hvad der er sket.